Hvordan begynder den? Når du skal bruge buen. Kan jeg lige få lov at gøre det? Kan du gøre det, du kan se? Du er meget nervøs. Jeg sidder og ryster på hånden. Kan du gøre det en gang til, fordi det... Uden, når du kan ryste, det er jo noget. Ja, det er den, jeg skal. Ja, du er fuldstændig, det er jo ret, det er rigtig nok. Passer den tonart? Det var sgu ærgerligt. Kan ikke fordrage den tonart. Så svært. Betyder det, at jeg skal spille det hele igen? Hvor er helt på lægen? Jeg laver en kort en. De har selv valgt den. Skal vi tage den fra... Hvad den sidste akkord? Nej, det lyder jo strålende. Det må jeg sige. Det er meget glad for det her. Vi lægger hele fødselsdagen. Nej, nu skal vi prøver en gang til, ellers kan det være, at jeg tager fløjten fra dem. Har de andre prøvet på at spille i cello? Nej, fløjte, det skal de holde dem til. Det er lige en blokfløjte, den er god for cigøjnerrejsen. Sådan står der i noget, eller? Bare tog mig.